trækker den arm tilbage. Ja, det skal du lige tage tilbage nu. Træk den her op helt tilbage. Helt tilbage. Så også så fjerner du det der sted der. Og jeg skal væk. Så tager du sådan en ny en her. Og lægger den der. Læg der. Og propper den i. Jeg trykker den godt ned. Det har jeg gjort. Godt. Så tager du sigte. Og så skyder du bare, når du er klar. Men jeg rammer lige mellem dem. Bare sigt, du skal have sigtet hen på skiven jo. Klar? Ja. Så er der en skyder, mand. Jeg har skudt med den ene. Okay. Jeg mener, at jeg skyder. Jeg har sat med, hvis jeg kan finde noget.